God aften og velkommen til tirsdagens Bornholmske Nyheder. Antallet af henvendelser fra og om psykisk syge til politiet er steget markant. Det påvirker politiets øvrige arbejde, og det er også noget, man mærker på Bornholm. Det er en landsdækkende tendens, at det danske politi skal bruge flere ressourcer på psykisk sårbare personer. I 2009 havde politiet på landsplan 18.951 sager med psykisk sårbare borgere. I 2022 var tallet mere end tredoblet til 60.474 sager. På Bornholm kan politidirektør Martin Grausen ikke genkende til den landsdækkende tendens, og det påvirker både politiets arbejde, de psykisk sårbare og de borgere, hvis øvrige henvendelser kommer i anden række. Det er jo ikke kernen af politifaglighed at håndtere psykisk sårbare personer, og igen, der kan jo godt være et element af frustration, når man igen ser, at det er de samme mennesker, der optræder i forskellige hændelser. Men det er jo en kompliceret problematik. Det kan være mennesker, der er en eller anden form for mistrivsel. Psykisk sårbarhed kan være så mange ting. Og så kan jeg byde velkommen til dig, Bente Helms. Du er formand for Sind Bornholm. Vi hører jo her, at der er et element af frustration over de her henvendelser. Kan du forstå politiets frustration? Ja, det kan jeg sørge godt. Et eller andet sted kan man jo sige lidt frist, at de egentlig samler op, fejrer op der, hvor samfundet og hvor psykiatrien svigter. En psykiatri, som i den grad ikke er blevet opgraderet og opnormeret gennem mange år, som ikke har de nødvendige ressourcer til at behandle de allermest psykisk syge, dem som politiet desværre en gang imellem må bringe ind. Og det kommer vi også ind på senere, men vi hører også det her med, at det ikke ligefrem er kernen af politifagligt arbejde, det her fra politiets side, men hvordan påvirker det de psykisk syge borgere, at der ligesom kun er politiet til at håndtere den her opgave? Det er jo dybt tragisk og uheldigt for begge parter. Politiet har jo en helt andre opgaver, som de er rigtig gode til. De er ikke uddannet til at håndtere psykisk sårbare, og er ikke det rette fagpersonel, og det påvirker selvfølgelig i høj grad den syge selv, men i høj grad også de pårørende. Det er en ganske forfærdelig, tragisk situation for begge parter. Og Bente Helms, vi vender tilbage til dig lige om et øjeblik, fordi som vi hørte før, så har politiet behov for at frigøre ressourcer til andre opgaver. Og noget af den hjælp er måske på vej. I 2026 får Bornholm efter planen en psykiatrisk akutmodtagelse, der kan give akut hjælp til psykiatriske patienter. Spørgsmålet er så bare, om akutmodtagelsen alene kan løse